What's up, bro? Let's go. Så er vi sgu på YouTube også. Episode 1. Ikigai. Kald den, hvad I vil. Følg lidt med om, hvad der sker bag scenen. Følg lidt med i nogle af de sjove samtaler. Nogle af de gode steals, nogle af de gode deals. Ja, det koster 8 på. Også meget sådan en lille baby ting. Chrome shorts. 50 lapper. Kan vi zoome herover i stedet for på den der flotte mand? Jeg har en lille julegave fra Ikigai. Damn! What you're wearing? Yeah. So I'm Riva, and I work for Game Street Mega Copenhagen. And today I kind of just did it like a lazy thing. So I got the Carhartt MX95s collab on. I got some pants from Uniqlo, the track pants, the Stussy hoodie, and the CP Company jacket. And then, yeah, the Stussy Sherpa. Yeah. Camo matching. Bit of camo underneath. Yeah, a little bit of camo underneath with the Supreme box, mini box logo camo underneath there to keep it chill. Yeah. Keep it chill. Yeah. The most important is the wallet. Oh. It's the Steve McQueen to keep all the money safe there. The most important piece there. Yeah. Straight out. Stony Shadow Project. Fill up the bottle. Fill up the bottle. Let's go. Splash me. Shit. Velkommen til Godtebogen. Der er mange af jer, der spørger, hvad fuck er der med de Pokémon-kort? Det er prismærkerne. Det er prismærkerne nemlig. Hvorfor? Jamen, fordi det er japansk, fordi det lever ind i temaet. Fordi jeg startede med at samle på Pokémon-kort. Så begyndte jeg at samle på sneakers, så begyndte jeg at samle på tøj. Nu samler vi sgu lidt på det hele. Jeg ved, nogle af jer derude har en fetish for rødhåret. Hun giver dig også blikket, ikke? Det er det der blik, hun giver dig på den anden side af barbordet. Så har jeg lagt den derud, så siger jeg ikke mere. Nej, men det er sgu godt. Så er der sgu lidt nye kort på drengen. Okay. Vi har vores lækker Supreme Burberry Box logo herovre. Coinflip. 1300-1500. Hvad siger du? Tordenfætter eller? Tordenfætter. Fuck! Let's get it, dog. Han siger lige, at han har været lidt for meget på Søpavillonen. Kan man godt se, når der er make-up-pletter ved hætten. Nå, hvem er du? Og hvad vil du? Jeg hedder Halfdan, og jeg kommer ned fra Norge, for jeg skal teste en jeres streetwear shop. Okay. Og var der en bestemt ting, du vil teste i dag? Filer. Ja. Det er sgu ikke filer, vi er bedst på, er jeg bange for. Hej smukke. Drip check. Skal vi lige have lavet drip check her? Timberland hiker boots. Chrome rhinestone bukser. Frækt. Vi har en sauna jakke. Curity hoodie. Og en Curity beanie. Vi bliver udfordret her. 1 mod 1. 200 kroner store credit til vinderen. Bedst ud af en. Udfordreren, kom lige herover, hvis I låser lige at... Hvad er dit navn, og hvad giver dig selvtilliden til at udfordre? Jamen, jeg hedder Liam, og jeg skal have noget derinde hvis jeg vinder. Her, begge to herover. Ja. 7 skridt baglæns, når vi har taget 7 skridt. 1, 2. You crash. Bro, han... GG. Du bare kalder den ud af det blå, bro. Vi har lige haft en kunde inde, som vil aflevere den her super flotte jakke umiddelbart. Det er en Supreme NARS. Nej, er det DMX? NARS og DMX. NARS på fronten, DMX bagpå. Altså, et grail for mange Supreme Collectors. En jakke, der er meget, meget dyr, og som er faked rigtig, rigtig meget. Det her er desværre også en fake. Nu vil vi lige vise et par af de steder, man kan spotte det. Det første, vi kigger efter, det er altid omkring neck-tagget her. Supreme-logoet og syningerne her. Der må ikke være nogen inconsistencies. Det skal stå meget lige. Jeg synes egentlig, Supreme'et står okay her. Men når vi kommer længere ned her i teksten, kan man godt se, at den er lidt mere gal. Guaranteed. Syningerne i det er meget off. Det er som om bogstaverne står og hopper lidt. U'et, det er simpelthen helt separeret fra Y'et og O'et. Det alene er simpelthen tell nok til, at den er helt gal. Andre steder kan man også se, æret her for eksempel, den er heller ikke god. Og så kan vi også bare se på kvaliteten indeni her.
Den begynder lidt at løbe fra sig selv. Fed jakke, desværre fake. Yo, the Danish women here. Exactly. Y'all got the best women here. Yeah, of course. Actually, though. My name is Kyle McKenzie, and I'm from West Palm Beach, Florida. Okay. And what you got on today? Today I got on Prada, Zara, actually. Never sleep on the Yeah, never sleep on Zara, Rude collab. I got the Louis belt. Of course. You know, big flex. Kiss Solomon's. Comme des Garçons bag, home edition, and CP Company. Where'd you get the Merino wool, right here. Come on Exclusively. Now. Come on now. Exclusively at Ikigai. Yes, sir. Come on, stay clean, bruh. Come on now. Appreciate it. Yeah, man. Of course. Yo. Velkommen til ASAP Rocky 2026 Listening Party. Don't be dumb. Don't fuck this shit up ASAP. 17 sange. Hvor mange features er der? Er der nogen, der har styr på det? Nej, jeg har kun... Stykker eller sådan noget? Jeg har hørt en lille fugl synge med Brent Feed. Ja. Det er det eneste. Altså, jeg glæder mig mest til Gorillaz. Jeg har også hørt om Go Shit. Jeg er god. Et til 10. 4. Hvad giver du? Ikke meget. Nej, jeg føler sgu 4 meget valget. At max 4. I stjæler min rating, drenge. Døl. 3. 3, ja, fair. Godmorgen, venner! Ja. Vi diskuterede i toget, om det er Ikigai eller Igaya. Nej, Ikigai. Ikigai. Ligesom en rigtig populær bog. Det handler om en japansk levemåde, jo. Vil du uddybe? Eller Ja, du vil gerne lige. Nå, altså, jeg ved ikke, hvad det handler om, jo, så jeg kan ikke sige. Der er 3 hovedformer i Ikigai-bogen. Og den første leveform, den handler om medmenneskelighed. Den anden leveform, den handler generelt om, hvordan man håndterer sin økonomi. Præcis. Back at it. Vi har lige fået besøg af en god ven fra London. Han har taget en masse guf med til os. Beautiful color. Yeah. Så I have to play some stuff. Yeah. Nah, this one's nice. Yeah. Beautiful. Low season. Back at it. Long sleeve. Kan godt lide de her t-shirt long sleeves. Noget rigtig, rigtig fræk også. Denim skjorte. For baby. Fedt lille logo. Størrelse small. Yeah. Back at the Tuna Sabbath. If you don't know, now you know. Er det nu? Ja, kom ud og lave to. Hvad så alle sammen? Nej, men fordi jeg føler ikke, jeg skal lave tak for video. Jo, skal jeg godt. Nej, men it's a wrap. Første YouTube-video. Der har været lidt daller. Der har været lidt diller. Mest daller end diller. It's a wrap. Første YouTube-video færdig. Lad os høre, hvad I synes om det. Nyt koncept. Nye ting. For at afslutte første video godt her, så laver vi en lille giveaway selvfølgelig. Alt I skal gøre, det er like, subscribe, smid en lille kommentar. Måske hvad I gerne vil se lidt mere i næste video. Vinderen får sådan en lækker long sleeve Supreme box logo her, black on black. Så lad os kalde den, ikke?